mange gange i forbindelse med, at man har lavet sådan et salgslayout, så sker der jo det, at efter kunden har fået det, så vender de tilbage og siger, at det er fint, men den her bane, det skulle altså have været en smallere type, og der skulle have været en anden afstand på sidestyrene, og der skal korrigeres lidt på nogle længder og forskellige ting. Der fungerer det her system faktisk rigtig, rigtig godt. Hvis vi prøver at se på den her, vi vælger bare tilfældigt af de her, så banetypen, det er en FC'er. Hvis vi nu siger, at vi skulle have haft sådan en mere smal, jeg har en anden video, der viser forskellene på de her, så kunne vi vælge en type FK, og så skulle tingene gerne være nettet sammen. Så den her type FK, det er sådan en rimelig smal bane. Så hvis vi nu prøver at trykke på update, så går der relativt lang tid, fordi alle de her komponenter, de er jo nettet sammen. Og det vil sige, at når jeg nu går ind og ændrer ved den her, så alle dem, der er connected til den, de vil gå op og læse oplysninger op i den her. Og det vil sige oplysninger om sidestyre og forskellige andre ting, de vil nu blive opdateret. Og lige nu der er den så lige sådan cirka ved at slå computeren halv ihjel. Igen, det er kun lige i forbindelse med, at den gentegner det, at der går lidt tid, så om ikke andet, så er der mulighed for en kaffepause. Det her, det går der et par minutter eller et eller andet, men vi er jo inde i rigtig, rigtig mange forskellige komponenter her. Imens der kan jeg så lige bruge lidt af tiden på at forklare om nogle af de her emner. Vi har vores lige banesegment her. De varianter, der er mulighed for at vælge mellem her, den har 6 forskellige typer båndkrop, altså 6 forskellige typer ekstruderede profiler. Til hver af de her profiler, der er der de her sidestyrsholdere, de faste. Der findes 6 forskellige kombinationer. Udover det, så findes der en variant, hvor det er fleksibelt, det vil sige nogen, som ser lidt anderledes ud, og hvor man har mulighed for at sige, jamen, der skal være en indvendig afstand mellem sidestyrene, der er en anden given størrelse. Sådan der, nu sker der et eller andet i hvert fald. Så nu har jeg ændret alle banerne sig på én gang. Og det vil sige, nu har vi sådan set løst den første del af vores opgave. Det var, at vi skulle skifte de her kroppe ud til en type K i stedet for. Den vælger sådan set den default settings, der nu ligger på det enkelte type. Hvis vi kigger på de her sidestyrer, så har vi mulighed for her at vælge, om det skal være et 15x20 mm sidestyre, eller det skal være et 10x20 mm sidestyre. Når vi har valgt det, så bliver vi tilbudt nogle afstande, vi kan vælge. Så i det tilfælde her, der er det 47, 71, 87. Den står lige nu til 121 mm. Og det skyldes, at den har prøvet at vælge den, der ligger tættest på den værdi, vi havde før. Vi siger her, at vi vil gerne kun have 47 mm. Når jeg nu beder om at opdatere, så vil den også opdatere det felt her. Det vil sige, når vi vælger 47 mm, så ved den selv, hvilken type sidestyrsholder det er, der skal bruges. Og det her, det går der så lige lidt tid med igen, at den opdaterer. Sådan her, så blev den opdateret. Nu har vi altså fået en helt anden banetype og en helt anden sidestyrs bredde på de her. Det vil nok have været svært på sådan traditionel vis at have fået det samme på den samme tid i hvert fald. Hvis vi går herover og kigger på vores bill of material, så kan vi se her med det samme, at hvis vi prøver at tage kroppen her, at det nu er en 45 mm bred bane, det er type FK.
Vi har valgt en 47 mm afstand imellem sidestyrene, og det medfører, at den sidestyrsholder, vi skal bruge, det er den her 16x42. Vi har en ønsket afstand mellem sidestyrene på 1200 mm. Den slår også igennem fra den ene bane til den anden. Og vi har en stigning på 10 grader, hvis vi lige kigger på den her over. Og med en radius, altså på den her stigning på 300 mm, og vi har en øvre højde på 1700 mm. Så vi har faktisk et fuldt defineret emne her. Den tror jeg, vi slutter her.